Velkommen til Puk og Dele, 13. januar 2025. Endnu en Tomos står for skud. Den her skal også væk. Perfekt kørende under en prøvekørsel. Så sad bagbremsen simpelthen fast, altså den blokeret. Så jeg klippede simpelthen ledningen af. Så den slap bremsen. Jeg ved ikke hvorfor den gjorde det. Der var en der ude at prøvekøre. Så kom han slæbende tilbage med baghjulet løftet op. Trækker godt, kører perfekt. Kickstarterfjederne knækket. Standard var efterhånden på en Tomos. Kører, starter, trækker rigtig godt. Bagbremsen kan I se, om jeg kan få den til at bremse. Jeg kan godt få den til at bremse. Når jeg holder på bakkerne inde, jeg ved ikke lige, hvad det er, der har gjort, bakkerne sad fast. Og så var det en anden ting. Forlygten. Herren sidder løs derinde. Men kører, starter, trækker godt. Den er oplyst som defekt. Det vil sige, oplyste fejl og mangler er på eget ansvar og fremtidige udgifter, vedligeholdelse, lignende, olieskift osv. på egen regning og ansvar at få lavet. Jeg tror, jeg kan huske, som den kørte 35-33 lignende. Det husker jeg ikke helt. Med hensyn til det her med kraftigt nedsatte priser. Det er 4500 kroner, der står til 69, og det er kun, hvis den får enten 1000 likes eller 1000 delinger. Det er udelukkende for at få seer, aktivitet og lignende op på toppen igen på siden, fordi jeg har været optaget af fodbold, mange andre ting, sygdom og så videre. Der er flere undskyldninger. Det er, jeg er faktisk på vej mod 3 måneder, så længe skal man i hvert fald ikke gå i stå. Jeg ved ikke, nu det vil være aften, men jeg kan da måske lige. Med hensyn til fremvisninger, det er mellem, den er med skiveren foran, og det er jo en fatboy model det her. Med hensyn til fremvisninger, mellem 8 og 20, og man ringer og aftaler. Jeg står ikke herude og venter. Jeg bor ikke herude. Speedometer virker også. Trækker godt. Det er en 2 automatgear. Det her er det første opstart i testkørsel i 2 måneder. Hvis man skal have den til at køre ordentligt, så skal man ud på en længere tur. Stopknappen det her, hvor det såkaldt skulle være elstart, men den her model, det her gamle Fatboys, det kan ikke få elstart, så skal du bruge ledningsnet, tænding og så videre. Det kan nok ikke svare sig. Så har der været et eller andet form for en trailer. Jeg ved ikke hvad det er. Den er med oplyste fejl og mangler og lignende. Det vil sige, det er fejlene med hensyn til kabel og sådan noget. Det er ikke noget. Altså, det er bare hvad jeg kan se. Selvfølgelig kan det være mere, det kan være mindre, men som minimum olieskift skal det laves, før man kommer ud og kører. Beliggenhed, Herningvej, postnummer 7480. Bunden af den her vej, det er Herningvej, og det er til venstre, det er Herning Sygehus. Fordi det her ligger på den anden side af vejen, så går det over et nyt postnummer. Interesse, aftale, lignende, altid telefonisk henvendelser. 91 66 28 08. Man vil være fuldstændig impulsiv med 5 minutter og 5 sekunder varsel. Hey, vi er lige i Herning. Kig forbi. Nej, ring i god tid. Det kan være, at jeg er herude i forvejen. Hvis jeg nu laver live og oplyser, at jeg er herude, så er det ikke noget problem med det, men jeg står ikke sådan alt, hvad jeg har i hænderne, hvis jeg står i Aarhus og lidt lignende. Kommer ikke blæsende herude, fordi man er nysgerrig og vil se en knallert. Alt, hvad der er relevant, man har set selveste salgsopslaget, læst, lyttet grundigt. 8-7, så skal jeg gerne sætte tid af. Er man bare nysgerrig, har hverken set nogen opslagene, eller slet ikke gider at læse og sådan noget, så gider jeg ikke køre ud og bruge 3-4 timer. Fordi der er en meget nysgerrig mand, der gerne vil have mig til at starte 30, 40 eller 50 knallerter op og bruge 3-4 timer på det. Så meget tid har jeg alligevel ikke overskud. Har jeg haft så meget tid overskud, så har jeg lavet det her småfejl på det her knallerter, venner. Alt hvad der er relevant, hvis det er en bestemt knallert, 8-20, det er med hensyn til det her totalt nedsatte pris, 4500 kroner. Det er, hvis den når 1000 likes, 1000 delinger, lignende. Så jeg får aktiviteten helt op på siden igen, på toppen. Spørgsmål, alle spørgsmål er relevant. Stil under selveste kommentarfeltet. Ikke skrive alle mulige steder, fordi knallerter ligner hinanden, eller den fuldstændig hovedløse sms'er om, hvad koster den sølv, eller et eller andet dumt. Ja, man har ingen chance for at finde ud af, hvad det er, folk prøver på at spørge om. Vil man hjælpes, så må man simpelthen gøre sig tydeligt formuleret. Det er ofte, så ved folk faktisk ikke, hvad det er, de har skrevet til. Det er bare den der, det er den der med det der grålige.
Og så vil de gerne vide, hvad er standen på den. Så fordi man dog ikke gider bruge 3 minutter på at læse videoen, se testkørsel eller lignende. Det er egentlig årsagen til, at jeg slet ikke gider det her mennesker, der er useriøs, og spørger, hvad er standen, hvad er prisen, fordi så har man hverken læst eller lyttet. Det er så meget tid, har jeg sgu ikke overskud. Det er jo ikke bare, fordi jeg har én knallert. Jeg plejer at købe op omkring 300 knallerter om året, og det skal jeg gerne op på igen, og jeg skal have ryddet ud. Alt det her, det kommer også på de her kraftige nedsatte priser, undtagen den her trillet her og min egen Tormos. Jeg skulle gerne med på Tormos tur igen. Det var alt for nu. Interesse 91 66 2808. Del like, så ved man i hvert fald, så snart det oplyste er opfyldt. Den første, der dukker op, har muligheden for at få den her knallert til 4500 kroner. Det er simpelthen uden fortjeneste, men sådan er det. Det er en helt lært. Det har jeg simpelthen afskrevet for at komme videre igen. Det var alt for nu. Der kommer måske en enkelt live, og så er det det. God dag.